Hej og velkommen til den her video. I dag så skal jeg lave en challenge med min bold her. Jeg skal jonglere 10 gange, og gør jeg ikke det, så skal jeg spise den her skumle fætter. Ja, se, det gik ikke så godt. Ja, så er det blevet tid til at spise den her chili. Glæder jeg mig personligt ikke til. Så skal vi spise den. Det er jo ready. Dun. Nå. Altså, jeg blev nødt til at have en ny chili, fordi den her, han kiggede ondt på mig, men altså, han var ikke stærk nok. Og nu er han også blevet myrdet. Så, ja. Yeah. Nu skal vi så spise den her i stedet for. Hvilket jeg håber er lidt stærkere. Skal jeg så spise den? Okay. Den krasser ikke mig i halsen. Den er med helt... Lige et lille hint til jer derude. Aldrig spis en chili. Aldrig spis en chili medium. I må rigtig gerne skrive flere challenges, som jeg skal udføre. Ellers så ses vi bare i næste video. Hej.